2 minutter på. Ja, jamen jeg tænkte de der. Ja, det må godt stå. Ja, Jeg lukker nu eller? Ah, der er ikke gået 2 minutter på. Ja, lad os gøre det. Lukker åbent en gang af, så er du ude over det. Skal vi lige lukke en gang? Ja. Gør vi det. Så skal der være. Ja, vi kommer ind med jo. Nej, det gør det ikke, fordi altså det her røde skal jo ind her. Men Ja, når jeg tænkte, det var... Så jeg tror, det kommer til at lige afrette. jeg forstår ikke, er det bedste egentlig ikke, hvis vi starter dernede, så bygger længere, så vi ser på, det passer i stedet for? Nej, fordi det herude, det bliver problemet, så det bedste er faktisk at få det her ud til at passe, så vi bygger det her. Kan lige lukke den? Ja, 30 sekunder. Det er klart. Åh ja. Det koster bare 250.000, så det er ikke, du har lyst til at bruge den som hammer. Det skal holde til en pris. Kommer herover. Ja, det var så lige til YouTube, det der. Og Martin pumper. Pumper jern her, ikke? Ja. Så. Der er sådan til den ene, og en stykker til den anden også. Det er nok lettest den her. Ja. Niels Petersborg. Til spor 3, ja. Der er indkørslen her. Jeg har lige haft malet den der, før det får lov til at køre. Jeg kan godt rangere tilbage og tage noget, der er malet. Ja, så går jeg det strøm. Ja, den har altså åbenbart lidt. Er det en slægtsko der? Ja, det er det. Ja. Man kan godt køre med sandsko, men... Hvad er det? Okay. Har han fået udkørsel? Ja. Har du givet ham? Ja. Okay, der bliver overstyret her. Ja, det er fjernstyringen. Du kan godt tage afsted. Hvad IC 237 er afgået. Og spor 1.
ved på, det er jo DSB. Jeg troede, det var... Ja, det er jo fantastisk. Jeg vil være ham, der råber nedfald en køreledning. Ja. Okay. Men meget at det foregår op. Ja, men stadig hovedbanen. Der så er 2 personer og trykker på de der knapper, ikke? Ja. Hovedbanen, den er sjov. Ja. Jeg tror bare, hvorfor det kunne blive lidt shiner op. Men nu er det lige over. Er det ikke G4245? G4245. Der er dårligt strøm, det spor der, så det er noget håndkørsel. Ja, det går. Men Det går ikke så godt. Vi giver den lige lidt her. nej. Det er sådan, det er i planen. Lidt strømpe her, hva'? Det er slet ikke sikkert, hvor hovedet når den er, så kan man købe den det. Ja, det kan du se på stregen. Åh, mand! Nej. Det er det, ting, jeg skal lave. Det kan da overbevise om, fordi du har dårligt. Ja, det kan ikke noget som helst. Det er overbevise om, det er Ja, det vil være lidt. Det må du godt sende. Er der frisk på? Og du... Nyt på banen. Ja, nyt bare. Har du overtaget? Har du overtaget? Ikke anden række. Nej, jeg kommer til at Ja, det får du. jeg skal krydse eller andet. Nej. Det synes jeg ikke, skal have noget lige. Det er det, man skal nå. Ja, der er altså faktisk mange ting. Ja, man skal huske. Ja, og så skal man samtidig nyde togene også. Ja, jeg må også huske at tjekke det. Yes. Fordi jeg havde stillet det før til det andet, der skulle komme ind i spor 2. Ja, det er 9422. Vi har lavet glidende krydsning. Det er 9422, ja. Ja, det er væk endnu, ikke også? Det er helt utroligt, så stærkt der går. Prøv at se, det står her. En sten med et ekstra ben. Det var simpelthen fordi, at det var